Værsgo. Den her, den går ud til alle jer remouladerockere og wannabes, der har så travlt med at tune jeres biler og få dem til at køre fra 0 til 100 på 5 sekunder. Denne her, den gør det fra 0 til forsvind på 2. Ja, vil du gerne lave lidt koldskål til mig? Ja, selvfølgelig. Undskyld, hvad laver du? Ja, du bad mig om at lave en kold skål! Er du gal, hvor er du dum? Far, hvad laver du? Jeg sidder lige stået til mor, jeg spørger hende, om hun vil have mos min kønsdel op i aften, eller om hun vil have pizza. Fuck, hvor er du fucking ulækker. Far, hvad laver du? Vi er ved at lave fisk, og det sjove er, at jeg kunne faktisk ikke lige smage af fisk, før jeg mødte din mor. Far, hvad laver du? Jeg tænder opvaskemaskinen. Hvorfor hjælper, far? Far, hvad laver du? Jeg sidder lige og tænker over, hvor mange der ved, hvad han hedder, ham på tændstikæskerne. Han har tårnskjold, det ved alle og enhver jo. Nu så tager dig og alle og enhver fejl, fordi han er her, og han hedder Pinocchio. Du er simpelthen så hjernedød. Far, hvad laver du? Jeg øver mig ikke at håndlæse, det er altid godt kunne tænke mig at lave. Det kan jeg se. Kan du måske lære mig det? Så kan jeg sagtens, skat. Du skal bare kigge i min hånd. Yep. Du er grim. Så siger jeg grim. Kraftet med dig, der er grim.